Det der, er det også en strisser? Nej, jeg er ikke strisser. Martin ringede til mig, fordi han... Det er Norma. Hvad? Nå, ingen gang til engang. Sofie arbejder i et auktionshus, der sælger kunst. Nå, for fanden. Ved du hvad, vi skal ikke have noget kunst her. Nej, vi maler vores egne kantareller. Akvareller. Det andet end svamp. Ja, du er en kost. Hey, helt ærligt. Oj, det er langt til siden, hva'? Ja, det er pisse ærgerligt. Men vi har prøvet at få fat i dig, Martin. Vi har ringet til alarmcentralen 112. Det var din kæreste, der tog telefonen. Han lyder ellers meget sød. Jeg kan forstå, at du har gjort Lonnie gravid. Fandt hun i søvn på billardbordet, eller hvad? Ja, det gjorde hun. Der er jo ingen grund til, at det hedder et poolbord, Martin. Men hvis I to var på hold sammen, så var det nærmere keglebillard. Hvorfor fiser du ikke bare hjem og maler nogle af de der koraller, hva'? Koraller er dem, der lever i vandet. Det hedder makraller, lille skat. Makraller. Ralf,